Forsøget med bagepulver og syre. Det er så, når man tilsætter syre til bagepulver, så sker der en kemisk reaktion, og der bliver frigivet CO2. Jeg har her et reagensglas, hvor jeg har tilsat noget bagepulver. Jeg har taget 2 gange af sådan en spatel her, det vil sige mængdemæssigt. Så har jeg set sådan her ud. 2 gange af det. Og jeg har hældt det ned i en trakt, sat det ned her i og hældt det i. Jeg vil nu tilsætte syren. Og det er vigtigt her, at vi får en proces til at køre langsomt, stille og roligt, så at den fungerer hele tiden. Det, I skal være opmærksom på her, det er, at I skal selvfølgelig bruge nogle briller, og I skal bruge handsker og forklæde. Processen kører stille og roligt nu. Vi vil gerne have den til at køre lidt mere af sig selv. Sådan der. Yes, nu kører den helt af sig selv. Vi tilsætter... vi skal lige have lidt mere, I kan se. Sådan der. Fortsæt lige lidt mere. Sådan. Så tager vi noget blå farvestof. Hælder stille og roligt ned i. Og prøv at lægge mærke til, hvordan det kommer helt ned på bunden og kommer op igen. Prøver vi lige et andet farvestof. Det grønne der kommer også ned på bunden. Og så prøver vi den røde. Jeg vil nok et eller andet sted lige gerne have en lille smule mere syre i. Sådan der. Vi prøver igen her. Stille og roligt hælder vi det. Læg mærke til, hvordan den kommer ned på bunden. Og kommer op igen. Prøver lige en gang til. Lidt mere syre. Farvestoffet i. Hælder det stille og roligt. Se, hvordan det kommer ned på bunden og bliver trukket op igen af CO2. Det er altså forsøget med bagepulver og syre.